Nu skal vi se en titelkamp, og det bliver rigtig spændende. Det er en U15, og under 45 kilo. Og den første er Mikail. Han er dansk mester i forbundet DKF. Og Luca. Og så har vi Luca. Han er dansk mester i DMF. Så det er en kamp om, hvem der er den rigtige danske mester. Så jeg vil gerne introducere det blå felt, hvor vi har Luca Koga fra Fight World. Som nævnt, så er vi altså i 5 kilo. Mikkel. Det er altså en DM-kamp, vi starter op med her. Det er det. 3 gange 2 minutter. Yes. Jeg synes, jeg er klar ud. Det er fedt. Og så til seere, der måske ikke har set thai-boksen tidligere, så må vi lige forklare, hvad det her lille ritual det går ud på. Jamen altså, det vi er i gang med nu, det er, at de ligesom lukker ringen af. Det er sådan en klassisk ting, man gør i Thailand, for ligesom at lukke en ring ude for onde ånder og så videre. Men ligesom også noget symbolisk i, at nu er det dig og mig, der skal ind og give den gas. I Thailand, der danser de også og tager for deres familie og deres træner, og sådan, det tror jeg ikke, vi får at se her, men ja. Men det er vel også en god måde for jer, der bokser, for ligesom at komme ind i jeres egen zone, kunne jeg tænke. Man finder sig lige til rette, man kommer lige ud hver en krog, og så man lige får naverne lidt på plads, og sådan, så man lige kommer lige ind i mode. Det er rigtig dejligt. Det er jo nogle unge drenge, så de er det er spændende at se, om de kan holde naverne i ro. Ja, helt sikkert. Så fik de lige de sidste besøg af kamplederen. Og så kan vi altså klar til det her DM-kamp. U15-klassen op til 45 kilo. Mikael Mosleh altså med de røde handsker, og Luca Koga med de blå handsker. Ja, Luca kommer jo med en del vundne kampene i bagagen. Altså, han har vundet sine sidste 5 kampe. Ja, det er så han er altså en herre, der gerne vil vinde. Så Mikael, han skal helt sikkert gøre sit allerbedste. Og han er også dansk mester, så det bliver en rigtig, rigtig fed kamp, det her. Det bør det kunne blive. Men nu skal vi i hvert fald have sat det i gang her. Man kan godt høre stemningen her. Vi har altså sådan en musikteater allerede. De er allerede i godt gang med klinch her. Ja. Så hjælpen lige er her. Thank you.
to. De bruger lidt mange kræfter, men der bliver scoret med knæene, hvilket egentlig er lidt af det vigtigste. Det er det, der giver point. Ja. Spændt dårligt fast den hjelm her hos Luca Koba, desværre. Det er noget anden gang, at den... Det er lidt sådan, der udlægger flowet i kampen. Ja, det gør den lige præcis. Ja. Så prøver man lige med noget tape også sætte ud til. Lærer, fordi de kæmper U15 her, så er de både, skinner på og hjelm på, for at ligesom passe lidt ekstra på de unge drenge her. Ja, det kan vi se her med deres skinner på benene. Det er godt lukke igen der, Luca. Der er den Mikail. Nu er der foran lige lagt nogle slag ind der, Luca. Ja, han er lidt presset i øjeblikket, ja. Mikail ser det ud til. Runde og faktisk en fin omgang, synes jeg. Yeah. Det er gået godt til den. Det må man sige. Lidt meget klins. Det er meget klassisk, når de ikke er så gamle. Der er næverne ude på tøjet, de skal lige ind, og så bliver det meget... De vil det så gerne, så de løber meget frem. Jeg håber lidt, at i takt med, at de ligesom lige får rustet næverne af sig, at de så, at det bliver lidt renere thai-boksning, for det kan de gutter der godt. Så lige lidt highlights her. Så er klint, som det er på, Mikkel. Gode knæ, der er han lige for sned ind der også. Absolut. Intense instrukser, man får her. Helt sikkert. Luca Koba har sin træner. Anden omgang. Jeg synes, Mikael, han skal få lidt bedre gang i sin boksning. Prøv at holde afstanden og kombinere. Og undgå klinsen. Luca er lidt stærkere i klinsen, ser det ud til. Ja. Han får skruer bedre. Lige
en lille henstilling der, skal det ud til. Ja, han får slået ham sådan lidt i nakken. Det er jo ikke det er tilladt. Jeg tror ikke, det er helt forsætligt. Jeg tror ikke, der er nogen rundt hensigt i det. Godt trukket rundt ja. Der og knæ lige efter. Rigtig fint. Så er han rundt igen der. De er trætte. Ja, de er rigtig trætte. De har næsten lyst til at blive liggende begge to. Godt trukket rundt der. Han er på vej ud af ringen her. Du kan koke, men... Det er ikke noget. Nej, jeg bliver hurtigt hævet hen til egen ringhjørn her. Altså en omgang mere. Ja. Det er meget, der er meget lige. Det bliver meget rodet. Jeg vil sige, der er en lille plus til Luca, som nok får scoret lidt bedre i klinsen. Ja. Lidt hårdere knæ. Stadig meget lige. Der er stadig meget, der kan ske. De er meget trætte begge to, så det er lidt hvem, der vil det mest nu. Gode svagen, det er Mikael. Luca, han er jo skuespiller ved siden af det her, så han er jo vant til, at der er nogle øjne på ham. Det må man sige, ja. Har i hvert fald god hjælp i hans ringhjørne, Mikael Mosleh her. Det er tredje og sidste omgang. Så man ser, hvor mange kræfter de har, de to unge fyre her. Det gælder altså danske mesterskab. Det skal han bare... op nu. Ja, han får den altså fuldt op. Gå med et par gode træffer her. Luca Koke. Ja, så helst op i maveregionen, de knæ der, for lige sådan rigtig giver noget. Det er noget på lov, der giver ikke så meget. Så er han vendt rundt her. Ja. Stadigvæk et minut, ja. Og de ser altså meget træt ud, må jeg sige. Og der er meget langt op fra, når de kommer dernede og ligger hver gang. Sammen nu. Ja. Virkelig flot. Der er lige backfest her. Roligt. Virkelig fine ting med Mikael her til sidst. Der er de sidste 10 sekunder. Vi ser, om Mikael kan holde presset her til sidst. Lille overtag. Ui, og i dag igen. Rigtig fint. God afslutning, ja, Mikael. Afslutning, men er det nok? Det er så spørgsmålet. Det er lidt svær kamp at dømme for dommerne. Den bliver meget rodet. Ja.
Der er ikke så mange rene træffer. Det er lidt dem, som Mikail viser til sidst. Det giver et plus i bogen. Men er det nok? Det er det, der er spørgsmålet. I hvert fald takfast bifald ned mod de to fighter her. Så må vi se, hvem der skal vinde kampen. Kan vi få en rigtig, rigtig stor bifald til de unge her? Ja, fantastisk stemning her. Og vi får afgørelsen. Nu skal vi til at finde Danmarksmesteren af de her to. Og titlen går til det blå hjørne. Nu er det blå. Det er Luca Koga, der vinder. Det er hjem, titlen. Meget tæt kamp. Absolut. Måske stærkest i de første par omgange, så kom han dog i de første runder der i klipsen, hvor han får scoret godt. Men man kan ikke sætte noget på drengens præstation. De gav alt, hvad de havde. Absolut. Og så er der mesterskabsbæltet her til Luca Koga. Yes.